Drop dit fritidsjob og tjen mere end din lærer. Her har vi Julius, som nu tjener mere end sin lærer. Meget mere end hvad jeg tjener i Netto. Cirka 2.000 om måneden. Og her har vi Emil, som også tjener mere end sin lærer. Måske har du set nogle af de her videoer på TikTok eller andre sociale medier, hvor nogen lover dig lynhurtige skejser. Begynd at tjene penge. Tjene tusindvis af kroner. Mange tusind kroner. Hvis du altså bare lige starter et online forløb hos dem eller tegner et abonnement. Tryk på link i bio. Der er link ned i bio. Der er mere linket i bio. Tag chancen at komme i gang. Det koster nemlig kun 99 kroner om måneden. Jeg har snakket med nogle af jer, som har overvejet at signe op til nogle af de her resell-grupper, som lover at give tips til ting, man kan købe og sælge videre dyrere. Men er det her legit? De virker lidt for godt til at være sandt. Det er simpelthen fup, og det er scam. Er Cup Club godt og sikkert for en 10-14-årig? Nej. Status er den, at en af de her virksomheder, Team Clock, nu er blevet meldt til det, der hedder Forbrugerombudsmanden, der blandt andet holder øje med, om virksomheder overholder reglerne for reklamer. Det er de organisationer, der har jeres ryg på nettet, der har meldt dem. Børns Vilkår, Forbrugerrådet Tænk og dem her anklager dem nemlig for aggressiv og vildledende markedsføring, ulovlig brug af børn og brud på regler for god skik for markedsføring. Det har så allerede fået Team Plug til at fjerne alt med deres navn fra nettet og sociale medier. Heldigvis har jeg nået at screenrecorde noget af det inden. Hvor I kan tjene rigtig mange penge. Og sendt det til Marie, der er økonom og jurist i Forbrugerrådet Tænk. Det er nogle meget små børn her i hvert fald, kan jeg se. I videoerne render en ung TikToker rundt på strøget og laver giveaways og quizzer med unge. Det lyder også næsten for godt til at være sandt. Og i dag er vi simpelthen ude på strøget, og vi er i gang med at give en masse gratis forløb til jer derude. Hvis man er under 18 år, så må man ikke tegne et abonnement. Der er det her med den meget aggressive markedsføring, så er der også det her med brug af børn, som er nogle overtrædelser. Søger man på Trustpilot, er der heller ikke gode vibes. Bedrageri og svindel. Team Plug har ikke svaret på DR's eller mine henvendelser, og bagmændene er svære at finde frem til. Jeg synes, det virker meget sketchy, når man ikke kan komme i kontakt med en virksomhed. Jeg tænker, at det er en virksomhed, som man skal holde sig fra. Jeg skal også lige sige, at grunden til, at vi har sløret mange i de her videoer, det er fordi, at mange er mindreårige. Og så skal man altså spørge om lov. Men jeg har ikke kunnet få fat på dem, der har lavet videoerne, og altså heller ikke dem, der er med i dem. Jeg har også stødt på en del andre af de her online-forløb, der lover dig, at du kan tjene penge hurtigt. Og dem har jeg sendt til Marie. Imens hun scroller dem igennem, har jeg fået fat i Siggy. Hey, jeg har været reseller i et år nu. Han kan hjælpe med at forklare, hvad de her resell-sider som Team Plug egentlig går ud på. Yes. Jamen, resell er, hvor du køber noget billigt, og så sælger du det videre dyrt. Det kan være alt, der trender. Det, jeg sælger, er alt fra sneaks til tøj til accessories. Jeg tjener ca. 4-5.000 kroner om måneden, alt efter hvor meget jeg sælger. Blå Campus, som jeg fik til en billig pris. Jeg er desværre ikke kommet af med dem. Louis Vuitton-bælte. Jeg troede, du var bedre stand, så vær forsigtig med, hvad I køber. Det indtryk, jeg har fået, det er, at en resell-gruppe er en gruppe, hvor de giver dig tips til, hvor skal man købe tingene henne til en billig pris, alt for en pris om måneden. Jeg har overvejet at signe op til det, grundet at det kunne være super fedt, hvis jeg kunne tjene så mange penge. Men da jeg er i tvivl om det faktisk er rigtigt eller ej, så har jeg valgt i sidste ende at lade være. Men er det her scam, eller kan de rent faktisk hjælpe dig med at tjene så mange penge? Af min erfaring synes jeg ikke, at man skal tro, at man skal tjene så store beløber. Min tanke er også, at det virker simpelthen for godt til at være sandt. Jeg tror ikke på, at det er legit, når der er nogen, der går og siger, at de tjener mere end deres læger, eller tjener 20.000 kroner om måneden på det her, eller hvad ved jeg. For mig er det over en lang periode, at jeg skal tjene det beløb, og det er ikke noget, der bare lige kommer sådan der. Det er simpelthen fup, og det er scam, og man skal holde sig langt væk fra det, og kaste sine penge efter noget mere fornuftigt i stedet for. Fantastisk tilbud til dig. Kom. Det er altså dansk reselling community, hvor vi hjælper hinanden med at tjene penge. Jeg tænker, når jeg ser alle de her andre sider også, så viser det jo, at det her er en større tendens. Der er så plads til alle, vi har så medlemmer. Det er til 10 år, som der er gået i gang med resell. 10 år? Nemme penge, det er sådan noget, vi alle kan lide, så derfor der har jeg et fantastisk tilbud til dig. Det er ikke okay. Og det med at markedsføre det som nemme penge, det synes jeg også er helt forkert. Jeg prøver også lige at få fat på ejeren bag Cup Club, som Forbrugerrådet også siger laver reklamer, der ikke overholder reglerne. Hej, du snakker med William. Hej William, du taler med Laura fra Ultranyt. Ja, hej. Jamen, vi har jo snakket med Forbrugerrådet Tænk. Og Tænk, de siger, at I overskrider regler for markedsføring til børn ved at bruge børn under 15 år i jeres videoer. Hvorfor gør I det? Det er ikke noget, vi har været opmærksom på. Det vil være noget, vi vil rette op på i fremtiden i hvert fald. Det er noget, I vil rette op på i fremtiden? Ja, altså jeg tænker, at vi fjerner videoerne. Udover det her med videoerne, så sælger I jo et abonnement.
og det gør I også til børn. Og børn under 18 år, de kan ikke lave abonnementsaftaler. Ja, det vil vi også begynde at nævne i vores markedsføring, at de selvfølgelig skal have en, forældre samtykke. Hvis du selv skulle sige det, synes du så, at hvis man er mellem 10 og 14 år, at man så skal være medlem af Cup Club? Nej, det synes jeg ikke. Altså, hvis du er 10-14, så vil jeg ikke tro, at du er moden nok. I Cup Club, der er så plads til alle, og vi har så medlemmer hele tiden til 10 år, som der er gået i gang med resell. Ja, og det er også derfor, at det ikke har været vores mening at markedsføre det til så unge. Og det er ikke kun sider, der pusher varme sneaker drops, der lover der guld og grønne skove på sociale medier. Nogle af jer har kontaktet os på børnetelefonen, fordi I har oplevet at blive snydt online. Hvis I ser noget på sociale medier, som lyder for godt til at være sandt, så er det typisk os. Og hvis du drømmer om at tjene nogle flere penge, så er der altså meget mere sikre måder at gøre det på. For eksempel søger de lige nu ungarbejdere i 365 og Netto.